I dag har vi en ny lille rød dreng, og han er så nuttet. Også mig. Hvad så der, samfundstabere? Okay, når jeg bøvser, ikke, så kommer der gul ud af. Og det må I gerne lade være med at bringe op, for jeg er meget genert over det. Nå, men ja, alt er godt nu, så. Ej, Farvel. det er lidt ligegyldigt lige nu. Nu skal vi snakke lidt om den røde. Kan du fortælle os lidt om dine problemer? Nope. Jeg synes, du skal snakke pænt til mig, for jeg er kun for at hjælpe dig. Så fortæl os nu lidt om dine problemer, ikke? Jo, ser du mit problem? Det er dit ansigt. Har vi set dig selv? Wow, okay, så når jeg skal tale om mig selv, så når jeg står op hver morgen og kigger mig selv i spejlet for at se, om jeg skal lave om på mig selv, så tænker jeg, nej, fordi jeg er mega flot som den, jeg er. Og nu lister jeg mig lige ud på toilettet, og så ses vi selv. Godt så. Okay, så nu starter den første time. Så hvis der er nogen, der gider at starte, vil det være pænt nice. Hvad med dig? Gider du? Nej. Okay, hvad med dig? Gider du? Nå, ja, så er det mig. Ja, jeg har glædet mig hele mit liv til det her. Det kommer til. Nå, hvor begynder vi? Ja, der var den gang, jeg blev født. Der var den gang, jeg slog de der gule bøvser. Og så var der, alt. Nå. Du glemte lige den der episode med politimanden. Fortæl. Ja, der var jo den gang med politimanden. Ja, det er en meget sjov historie. Okay, han siger stop til mig, og jeg står og venter, fordi jeg er bare så uopmærksom. Jeg løber ind. Jeg finder piller ved ting og sådan noget. Så ja, og ja. Så løber jeg tilbage, lader som ingenting, og så stjæler jeg hans penge. Og så bliver jeg rig. Det var en god gang. Nå. Men ja, så styrer jeg på ham. Og spiser. Nej, ja, men det behøver vi ikke tale om mere. Hvad så med dig, store, flotte fyr? Hvad så, far? Nu går vi videre til den store, røde fyr. Okay, så går vi videre til den næste. Hvad med... Okay, så er det videre til tykke. Så fortæl os lige lidt nu, ikke også? Okay, jeg har haft en masse maveproblemer og sådan noget, ikke? Og det føles som om, den kniv, der stikker med maven. Så du er altså tyndskid, eller hvad? Nej. Jeg satte mig ned på huk og gik ellers i gang med at presse. Jeg begyndte at flyve rigtig langt. Og det sagde boom!